Når man skal lave et forsøg, er det vigtigt, at man har det rette udstyr på. Man skal starte med kitlen. Til det er det meget vigtigt, at man putter den ene og den anden arm i og får knappet alle sine knapper. Hvis der kommer kemikalier på tøjet, kan det medføre en masse konsekvenser. Det er svært at få af igen og rense. Og så skal man altid sætte en hestehale, hvis man har langt hår. Ellers vil man risikere, at der gik ild i ens hår, eller kom andre kemikalier i. Det er meget vigtigt, at langhårede mennesker sætter det op. Drenge behøver dog ikke have elastik. Når man har sat sin hestehale, er man klar til næste trin. Brillerne. Det er meget vigtigt, at man har beskyttelsesbriller på, så man ikke får noget i øjnene. Skal du have handsker på? Og så er du klar til at lave dit forsøg.